Har du nogle yderligere tips og tricks, når man skal i gang? Står over for at skulle bruge sin første projekt? Jamen altså, det første tip er meget nemt, det er bare at komme i gang og klikke sig lidt frem. Altså man skal helst ikke kunne ødelægge noget. Så som alt andet IT, gør det bare, det gælder bare om at komme i gang og bruge det. Og have lyst til det, det er jo det vigtigste. Det er svært at sådan pådule folk, de skal have lyst til det. Men man kan jo bruge den gamle klassiker, kan man sige, i byggeriet. What's in it for me? Og det er fair nok at kigge på det. Hvad kan jeg bruge det her system til? Hvordan kan jeg udnytte det her fællessted til min fordel? Det er jo en ret almindelig brugt disciplin i byggeriet, kan man sige. Og det er der ikke noget galt i. For eksempel er der jo historik på de fleste systemer. Så man kan se referatet fra sidste byggemøde, hvem har egentlig været inde og læse det. Og det er en information, som er vigtig at have, når man kommer til næste byggemøde. Man ved, hvem der har forholdt sig til det, der blev skrevet sidste gang. Og når alle ved, at alle kan se det, jamen så får de lyst til at læse referatet. Eller i hvert fald åbne kuverten, kan man sige. Ja. Og der er selvfølgelig ikke nogen, der siger, at man har forstået det, men altså, det giver nogle mulighed for at tjekke, om folk har forholdt sig til det. Og det kan man udnytte til egen fordel. Det er bare en lille bid af det. Så der var der mange af personlige vinkler på det.